Dag. Det her er første video i en lille serie med repetition af M1-opgaver. Og vi starter selvfølgelig med akkordløsningen, og det er jo manges favoritdisciplin. Det er svært, og det tager lang tid. Og der er kun én vej frem til at blive god til det her. Det er at øve sig, og øve sig, og øve sig. Helst hver dag i 10 minutter. Så det vil jeg anbefale, at man gør. Og hvis man mangler opgaver, så skal jeg gerne prøve at se, om jeg kan finde nogen. Men lad os bare lige prøve hurtigt at diskutere fremgangsmåden her, og hvordan man kan gribe det her an. Der er ikke rigtig nogen smart måde til det andet end at sige, at man skal prøve at tærtstable de toner, som man har, og så se, om det danner en akkord. Og så skal man så aflæse basstonen bagefter, fordi man skal angive akkorden og basstonen. Og så skal man selvfølgelig være opmærksom på, at det ikke er alle akkorder, der kan tærtstables. For eksempel hvis man har sus-akkorder, så vil der jo ikke være nogen terts, så vil den være ja, enten en sus 2 eller en sus 4. Det vil sige, at vi vil have noget kvart i stedet for. Man kan sige, at hvis det er en ren sus-akkord uden septim på, så vil den kunne kvartstables. Så hvis man kan kvartstable en akkord, så kan man være sikker på, at det er en slags sus-akkord. Og så en sidste ting, som jeg nogle gange benytter i hvert fald. Altså, hvis man kan nogle gange prøve at gætte på, hvad det er for en akkord, der kan komme efter en anden akkord, fordi vi ved jo, at det er funktionsharmonisk. Så der vil tit være en eller anden progression i det. Og så kan man jo komme med et gæt, og så kan man prøve at se, om det så passer med det. Men lad os lige prøve hurtigt at tage et eksempel her. Og så se, det er en øvelse, som vi har lavet en gang for lang tid siden. Så vi har nogle akkorder her, vi har 5 akkorder, vi skal prøve at læse. Og vi skal selvfølgelig huske at lægge mærke til, hvilke faste fortegn der er. Og vi er altså åbenbart i en D-dur tonalitet her. Vi har kryds for F'et, og vi har kryds for C hele tiden. Så det skal vi huske, når vi læser akkorderne. I den første akkord her, der har vi for eksempel et F. Det har vi der. Så det skal vi huske, at det så er et fis i stedet for. Så nu skal vi prøve at se, at vi har tonen H, og vi har tonen fis, og vi har tonen A, og vi har tonen D. Så vi skal prøve at se, om vi kan... Ja, så det er jo en firklang i hvert fald. Så det er jo nok en... Det kan være, det er en septimakkord, men lad os prøve at se. Hvis vi skal tærtstable den her... Jeg kan se, der er en kvart imellem fis og H. Så det kunne indikere, at H kunne være grundtonen. Lad os prøve at se en gang. Hvis H er grundtonen, så skal der være D, fordi vi skal tærtstable. Og det er der faktisk. Der er D her. Så vi har H, og vi har D. Og vi har fis, som er terts til D. Og så har vi til sidst et A, som er terts til fis. Så nu har vi faktisk terser her. Og ud af det kan vi se, at det må være H, der er grundtonen. Og så ud fra sammenhængen her, så må vi jo gætte på, at det er nok en H-mol-akkord. Så det er en H-mol-akkord, og det er en H-mol-7, fordi vi har et A. Og vi har ikke grundtonen i bassen, vi har tonen D i bassen, så det er en H-mol-7 med D i bassen. Den næste her, vi vil prøve at gøre det samme. Vi har et A, og vi har et E, og vi har et A mere, og så har vi et sis hernede. Og hvis vi skal... prøve at tærtstable. Okay, vi kan godt prøve at starte på tonen sis, og så sige, kan vi tærtstable op her? Ja, det kan vi godt, fordi der har vi E, så sis til E. Det er en tærtstable. Men så har vi E til A. Det er en kvartstable, så den duer ikke. Men hvis jeg nu smider A ned i bunden, så får jeg faktisk en terts sammenhæng til sis. Så A til sis til E. Og så havde vi en fordobling af A. Så det er en treklangsakkord. Og det må blive til en A-dur-akkord. Den har heller ikke grundtonen i bassen, den har sis i bassen, så jeg skriver A med sis.
Og sådan kan man blive ved. Lad os lige prøve at tage... Lad os bare prøve at tage en mere her. Her der skal vi igen passe på, at vi har de faste fortegn her, så vi har et fis. Og vi har et sis. Og vi kan igen se her, der er kvart afstand her, så det er i hvert fald ikke... medmindre det er en susakkord, så er det nok ikke sis, der er grundtonen. Hvis det nu er fis, der er grundtonen, så skal jeg lede efter tersen over her, det vil sige et A eller et A's. Men det har jeg hernede. Så jeg har faktisk en terts her. Fra A's til C, der har jeg faktisk også en terts. Så er der lige det E der. Det er også en fireklang. Ups. Men fra sis til E, der er også en terts. Så hvis jeg tertsstabler den, så bliver det fis, der ligger i grundtonen her. Og så må det blive en fis 7 akkord. Og den har A's i bassen. Og sådan kan man blive ved med det. Og der er kun den hårdkogte måde, og det er at øve sig for at blive hurtig til at læse det her. Og sværhedsgraden er ret høj, som I kan se. Så er det fireklangsakkorder, og det er forkerte basstoner, kan man sige. Der kan være susakkorder, men der kan være... kvart sekst forudholdte akkorder, der kan være kvart kvint forudholdte akkorder, altså sus akkorder. Så det er det, vi kan forvente.